Og så er vi ved at runde dagen af. I får eftermiddagens program i hvert fald. Jeg håber, I har haft det hyggeligt. Jeg har hygget og mødt nogle måske nye mennesker, nye venner, nye bekendtskaber. Og det andet år, vi holder det her, den her fest for Martinus Kosmiske Indvielse, og vi, når vi næste år holder det for tredje gang, så må man jo sige, så er det blevet en tradition, ikke? Når man gør noget tre gange, så er det en tradition. Det satser vi i hvert fald på, og det er vores hensigt, og det vil vi gøre samme sted og nogenlunde samme tid, ikke? Vi skal lige finde dagen næste år. Og tak til alle de medvirkende, alle der har arbejdet foran kulisserne, bag ved kulisserne, og der er meget arbejde, der ligger i det her til alle medvirkende. Og vi vil gøre det til noget tilbagevendende, hvor vi også vi hver gang taler om fortiden, nutiden og fremtiden. Det er hensigten med det her. Det må ikke kun blive en mindedag. Der skal være action på. The movement belongs to those who move. Og derfor taler vi om fremtiden. Og næste gang også. Og jo flere, der har lyst til at deltage i studiegrupper, der er et par stykker, der har meldt sig i dag, så hjælper vi folk i gang, eller vi sender folk hen til eksisterende studiegrupper, eller vi har brug for folk, der har lyst til at stå med udstillingerne, stå på mål for det tredje testamente, ude i de der små byer i ind- og udland, og de kan bare henvende sig, fordi vi har masser af gode råd til, hvordan man gør, og hvordan man ikke gør. Men det er ret enkelt i virkeligheden. For dem, der har lyst, skal bare kontakte os. Og hvis I vil med på nyhedsbrevene, jeg ved ikke, om vi har fået lagt dem heroppe, så kan I blive noteret ned med navn og telefonnummer og e-mail, så I kan komme ud til de her 350. Vi får cirka 100 nye hver år, så målet er at få 1000, vi sender nyhedsbrev ud til i løbet af få år. Så I må gerne skrive jer op, dem der ikke får det allerede i forvejen, nyhedsbrevene fra Livets Skole. Der sker noget. Og så er der om, jeg ved ikke, hvornår der er veganer med i dag. Halv syv er der veganer middag for dem, der har købt madbilletter. Og hvis der er nogen, der lige sidder og har ærger sig over, at I ikke har gjort det, så skal I bare kontakte Majbrit hernede, og så kan I købe en madbillet på 120 kroner til veganer buffeten. Og så vil jeg sige tak for, hvad sagde jeg noget galt? Veganer? Nej, I griner bare, så jeg har noget, jeg ikke forstod. Jeg vil ønske jer en god aften alle sammen, uanset om I bliver her eller I tager hjem. Og tak for jeres deltagelse alle sammen.